Okay. For at vi kan bevise Pythagoras læresætning, har vi tegnet et stort kvadrat med et mindre kvadrat indeni. Det frembringer 4 retvinklede trekanter. Okay. For at finde frem til læresætningen, starter vi med at finde arealet af først store firkant, og det er a plus b gange a plus b. Derefter finder vi arealet af den mindre firkant, som er c gange c er lige med c i anden. Og til sidst finder vi arealet af de 4 trekanter, og det er en halv gange a gange b gange 4. Og det kan vi så stille op som en ligning, som hedder a plus b gange a plus b er lige med c gange c plus en halv gange b gange a gange 4. Og det kan vi så reducere ned til, at den hedder am plus bm plus 2ab er lige med cm plus 2ab. Og fordi der står 2ab på begge sider, går de ud med hinanden. Og vi får så til sidst Pythagoras læresætning.